Radio Valde, Radio Valde, om dine sidste timer så talte. Super Valde, sådan. Om det er Nykøbing og Borse, Tapper, Nøgle og Møn, selv i Faxe og måske en kutter midt i Østersøen. Nørre Alstev over Præste, Magle, Brande, Svine, Strand, Radio Valde er en super ettermand. Ja, goddag, det er Preben Clausen fra Radio Valde. Du en morgen er lidt laven og måske har ondt i maven. Der er 4 meter ukrudt ude i haven. Når du føler dig lidt stresset, vitaminer du presset, du tager på i væk, kan ikke passe dresset. Dit tv er gået i stykker, og din partner har lidt nykker, og skattefar har lige været der med en rykker. Og du nyder lige pausen, pludselig ringer Preben Clausen, så er det KTAS med hele tjavsen. Du får en hilsen gennem Radio Valde, Radio Valde, Radio Valde, om dine sidste timer så er talte. Super Valde, sådan. Det er Nykøbing og Borse, Tapper, Nøje eller Møn, selv i Faxe og måske en kutter midt i Østersøen. Nørre Alstrup og Præstø, Magle, Brande, Svine, Strand og Radio Valde er en super hættermand. Og det er sørme et direkte program. Og når familien er på ferie, er der sikkert noget i gære. Det er svært at regne ud, hvad det kan være. Du må ikke forlade huset og gå blip af kæmpe suset. Dine gæster, de bliver mere og mere beruset. Man må passe lidt på tonen, når man tager telefonen. Man kan hurtigt blive til grin i situationen. Hele gæsteinvasionen minus dem i detentionen skråler med, så det kan høres i mikrofonen. Du får en hilsen gennem Radio Valde, Radio Valde, Radio Valde, om dine sidste timer så er talte. Super Valde, sådan. Om det er Nykøbing og Borse, Tapper, Nøje eller Møn, Tjell i Faxe og måske Kutter midt i Østersøen. Nørre Alstrup, Præstø, Magle, Brande, Svine, Strand, Radio Valde er en super ettermand. Og vi er på vej til 79-området. Får en hilsen gennem Radio Valde, Radio Valde, Radio Valde, om dine sidste timer så er talte. Super Valde, sådan. Om det er Nykøbing og Borse, Tapper, Nøje eller Møn, Tjell i Faxe og måske Kutter midt i Østersøen. Nørre Alstrup, Præstø, Magle, Brande, Svine, Strand, Radio Valde er en super ettermand.